når man strikker på strømpepinde, uanset om det er de bøjede eller de almindelige eller rundpinde, så kan det være svært det der med at have en markør siddende som omgangsstart, fordi den jo hele tiden falder af. Det jeg rigtig godt kan lide at bruge for at vise min omgangsstart, det er så at tage en tråd med op her. Og samtidig med at jeg har brugt den som omgangsstart, så har jeg også brugt den som progressionsmarkør. Altså den anden dag, der strikkede jeg hertil, og i går, der strikkede jeg så langt, og her til morgen, der har jeg strikket så langt, for eksempel. Det kan være en god måde, ligesom at føle sig motiveret på, til at strikke et par sokker, og så ved jeg, at herfra, der er der cirka 4 cm til at, sætte af til hæl. Og det her lille bit tip her, det egner sig også til, hvis du for eksempel er kommet afsted uden din strikkemarkør, og lige skal bruge omgangsstart. Og det du gør, det er simpelthen, at du bare tager den her med op, sådan der, og så strikker du hen over den, og så lader du den hænge tilbage igen, sådan der, og så hænger den simpelthen her, inde i dit strikketøj. Og når du er færdig med at strikke, så hiver du bare i det, bum bum bum, sådan væk. Det er faktisk min opstadsnur, jeg har herinde, så den hænger inde ved tåen, så jeg kan tage den der indenfra, og så hæfte den, når jeg er færdig.